Godt, vi er gruppe 2, og vi skal snakke lidt om det centrale og det perifære nervesystem. Øh, det her billede viser os i midten her, rygmagen, hvor det centrale nervesystem befinder sig, og det forgrener sig ud i det perifære nervesystem. Det centrale nervesystem består af storhjernen, som befinder sig her, og lillehjernen, som I kan se her, og... Øh, den forlængede øh, og mav. Må det være. Og så har vi det perifære nervesystem, som består af hud, muskler og andre organer. Og centralnervesystemet er bygget op af nerveceller, og hver nerveceller består af et cellelæme og en udløber. Dem øh, kalder man også axoner. Og de her axoner, de kan være mere eller mindre lange. Og de lange udløber kan samles som nervebaner inden i centralnervesystemet, som ligger her i rygmavn. Eller de kan udgå fra centralnervesystemet som nervefibre, hvor de så ender med at samles som perifære nerveceller, altså herude uden for rygmagen. Og øh, nervecellerne i hjernen er placeret i eller hjernebakken, som vi kan se heroppe, hvor den forreste hvide øh, linje her er den motoriske hjernebak, og den bagerste mørkere er den sensoriske hjernebak. Øh, og nervecellerne i rygmagen, de er placeret i noget, der kaldes den grå substans, som ligger i midten af rygmagen. Øhm, resten af rygmagen består af den hvide substans Og subst Inde i den hvide substans Der ligger der navetråde øh, Men de har ikke nogen nerveceller Den hvide farve skyldes myelin Som er det fedtlag som nervetråden er omgivet Og det isolerer og fungerer som plastik om ledninger Hvis man skal komme med en sammenligning øhm, Ja Og så scroller vi lidt ned her til et udpluk af, af nervecellen. Og nu har Nana forklaret det på ret fagfaglige ord, og nu vil vi prøve ligesom at lave en metafor, som ligesom kan være med til at vise børnene, eller i hvert fald få børnene til at forstå, hvordan nervecellen og de impulser fra nervecelle til nervecelle fungerer. Øhm, det vi har valgt at gøre, det er at lave en metafor til et, togstation og et tog, der kører fra station til station. Det vi har valgt at sige, det er, at nervecellen i sig selv her og her, det er togstationerne. Aktionen, som ligesom er ledningen, som Nana lige sagde, fra, led, fra hvad det, nervecelle til nervecell, øhm, har vi valgt at kalde togskinnerne. Impulserne, der går fra nervecelle til nervecelle, det skal man forstå som toget, der ligesom kører på hvad hedder det togskinnerne ud til næste togstation og rammer næste nævøsel. Øhm, de her små fedtlag, som ligger her, har vi valgt at kalde små tunneller, som toget ligesom kører igennem på togskinnerne for ligesom at skabe en sikkerhed omkring toget. <laughs> øhm, synapsen kunne man godt, hvad hedder det, prøve at forklare som en slags togfører, fordi det ligesom er den der går fra togstation til togstation Og som connector togstation til togstation øhm, Ja Det var egentlig det Ja og hvis vi kigger lidt på Hvordan musklerne de styres på et Neofysiologisk niveau Så har vi valgt at kigge lidt på Det her billede faktisk også fra artiklen Vi har valgt at sammenligne det med Hvilket sportsudøver De her hvad hedder det, motoriske enheder ligesom kan passe på. Æh, og vi kigger her på løbere. Hvis vi kigger længst til venstre, så vil det her danne et godt eksempel af en sprinter. Æh, sprinteren vil gerne have en eksplosiv muskelstyrke, og har derfor brug for, at de her store motorneuroner, det er dem her, øh, aktiveres. Og derfor så træner sprinteren med henblik på at opnå en eksplosiv kraftudvikling i muskelfiberne. Øhm, og man kan se her At, øh, at på, på billedet ved sprinteren er den, er den ses den som den største Motoneuron øhm, Hvis vi kigger lidt på energiomsætning Så kan man sige her at den anaerobe energiomsætning Gør det muligt for øh, Sprinteren at aktivere de her store Motoneuroner hvilket giver en høj Intensitet som kan ses her på det her Fast twitch Altså høj intensitet men ikke så meget udholdenhed Øhm, og det er det sprinteren søger øh, Hvis vi kigger længst til højre Vil det her være et godt eksempel på En øh, maratonløber En maratonløber har brug for udholdenhed Og det skabes så igennem øh, Mindre motorneuroner øh, øh, som, som bliver aktiveret Ved lette kontraktioner øh, Og igennem den her Aerobe energiomsætning for muskelfiberne øh, øh, Hvad hedder det ild, hvilket giver en lav intensitet og en høj udholdenhed. Så det var for at prøve at sætte et billede på, hvilke sportfolk det kunne sættes på. Lige præcis. Og så har vi jo også et punkt, der hedder, hvordan de forskellige sensorer fungerer, og hvilken betydning de har for motorisk aktivitet. Og der har vi valgt at gå direkte ned til de vestibulære sensorer som kan beskrives som det sansesystem, der er placeret i det indre øre, som man kan se på tegningen, øhm, og er opbygget af tre bugegange. Kan man se. Der. Ja, tak. Øhm, og de tre planer vinkler op på hinanden. Øhm, man kan sige, at det er receptorer, som registrerer hovedets bevægelser i forhold til kroppens lodlinje. Øhm, de bevægelser, som registreres her, af de roterende bevægelser Det kan fx være en koldbøtte Eller en rotation til siden Eller en værmølle øhm, Og man kan sige Det, det, registreres, øh, det registrerer stilling Og placering i rummet I forhold til tyngdekraften ved lodlinjen øhm, Det kan være frem og tilbage Eller op og ned øhm, Og man kan sige Hvis man er ved at miste balancen altså lodlinjen, Og træder et skridt tilbage Og, og genfinder balancen øhm, Ja det er vel sådan, jeg vil, eller vi vil forklare det. Så er der den kinestetiske sans. Ja, yeah, også kaldet muskelledsansen, også kaldet den, den. <laughs> proprioceptive sans. Yes. Sådan. Nå, men den her sans har betydning for registrering af musklers positioner og stillinger, øh, kropsbevidsthed og... Muskelparathed både i afspændt tilstand og når kroppen er i bevægelse. Og den kinestetiske stans, den har stor betydning for børns motoriske udvikling, og den stimuleres igennem grundmotoriske bevægelser, øh, hvor kroppen får besked om, øh, hvad hedder det, hvordan den registreres ved hjælp af forskellige receptorer, der findes i musklerne og lederne. Og på den måde, så kan krops og lemmernes position reguleres i forhold til hinanden. Og hjernen, den registrerer så musklens længde og tonus og ledernes position og sender derefter besked tilbage til led og muskler for at justere efter den mest hensigtsmæssige brug. Det kunne fx være, hvis man skal kaste en bold med den rette kraft og retning. Den... Kinestetiske sans, den udvikles i graviditetens 10. til 11. uge Og nogle kalder også den her sans for, som vi sagde før, den proprioceptive sans Og det er en samlebetegnelse for den kinestetiske og vestibulære sans Som for, sådan overordnet set fortæller om menneskets generelle fornemmelse af sig selv øhm, Og det er den store eller den kinestetiske sans har stor betydning for kropsbevidstheden, så kan børn med nedsat kinestetisk sans have store udfordringer med planlægning og beherskelse af bevægelser, nedsat kropsopfattelse og kropsbevidsthed, samt nedsat rum og retningsfornemmelse.